Velkommen. Klokken er 4:30. Jeg skal lige gøre to videoer offentlige her. Hvor jeg spiser tre leverpostejsmadder og snakker mine erfaringer med alkohol, som ikke er gode. Klokken er ved at være 4:30. Jeg er nået til det hovedpeger sådan op af. Jeg er nået til sæson 2, episode 6. Den her suge, det handler stadig om det samme, om de der, den gruppe forskellige mennesker, som skal finde ud af, hvorfor de dyr opfører sig sådan, og de skal lære modgift. Men nu lægger jeg bare og klor på det nu. Jeg så på det til klokken nærmest 2:30 i nat. Jeg vil fortsætte med at klo på det resten af dagen. Det er så åbenbart søndag i dag, tror jeg. Så men der er altså stadig et afsnit mere, så det kunne godt, hvis jeg kunne nå at blive færdig med det i dag her. Der er til 13. Så mangler både 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Jeg mangler 7 episoder der, så jeg skal bare se en masse timer. Fordi jeg vil godt se noget andet end den her. Jeg synes ikke, den er sindssygt spændende. Det næste, jeg skal se, det er noget, der hedder Squid Game eller Kastanjemanden. Det sidste det hele, men jeg kan så set godt tage et glas cola nu. Colaen kom over i går. Nej, jeg synes stadig, den er okay. Men jeg havde også en pause 14 dage, hvor min Netflix-konto var lukket. Hvor jeg kørte togsimulator. Hvor jeg lå 14 dage og bare kørte glode på det der togsimulator. Så jeg kan godt huske, hvad den handler om. Det er ikke sådan, jeg har ikke det med, at man ser en serie, og så ser på fire andre serier 2-3 uger, jamen, så går tilbage til en gammel serie, så kan man ikke rigtig altid huske, hvad det handler om. Så jeg kan godt sådan huske sådan lidt, hvad det handler om, jo. Men jeg har haft en pause 14 dage. Ja, jeg har bare kørt togsimulator. Jeg har jo ikke set noget som helst andet eller tv. Jeg har bare ligget og blået på togsimulator 14 dage. Flere hundrede timer. Yes. Det er måske lidt spild af tid. Det ved jeg ikke, hvad der er spild og hvad der er. Jeg skal jo sidde her nærmest resten af mit liv i min lejlighed, så det er jo fint nok, at jeg laver noget. Jeg synes, det er interessant. Jeg synes, det var interessant at køre togsimulator, det så gjorde 14 dage. Nu vil jeg se Netflix.